Det er lidt en fed vinkel. Ja, se. Okay, jeg får det. Hold nu kæft, kæft mand. Jeg får det ikke. Jakob har lagt det ikke. Jeg har lagt det ikke. Men filmer den der pisse? Ja, den filmer. Goddag, mine små børn. Og velkommen til den episode af Tilbageblik, hvor vi skal snakke om vores... Hvad vi skal snakke om? Største frygt. Ja, jeg vil prøve lige igen. du snakkede, mens jeg skulle tage senere. Hvor vi skal snakke om... Hej alle sammen og velkommen til denne episode af Tilbageblik, hvor jeg har min gode ven Jakob med. Han har kanalen, der hedder J-Vlogs. Jeg synes, I skal gå ind og tjekke den kanal ud, inden vi går i gang med den her video. Han laver nogle virkelig sjove vlogs, også fordi at jeg er med i videoerne. Det er derfor, de er ret gode. Vi skal som sagt snakke om de værste frygter, vi har i livet. Åh nej, nu begynder snart at regne. Nu springer jeg op på, hvad nu vil se, Jakob. Det er fucking kundt. Ja, for helvede. En af mine største frygter, det er at miste en, der betyder rigtig meget for mig. Hvilken person vil du være mest bange for at miste? Det vil nok være din kæreste, fordi hvis du ikke ser det, så vil ser din kæreste med. Hun ser med. Ja, okay. Så vil det nok være bedst, hvis vi ser dig. Fordi så er der ikke nogen, der kan lave mad til dig. Det er, jeg kan godt lave mad. Du kan godt lave mad. Jeg ringer bare til pizzamanden. En af de største frygter, jeg har i livet, det er, at jeg ikke kan filme i offentligheden. Nu er det så sjovt, fordi nu er vi faktisk ude i offentligheden i dag. Det ved IQ Miller alt om. Jeg kan huske en gang, vi filmede en video i England, hvor vi spurgte englænderne om, hvad de mente om Danmark. Der var han mange gange efter mig, hvor han gav mig en lammer på skuldrene hele tiden. Og du stopper ikke den film, Christian, for jeg siger godt. Okay. Min gode ven Jakob her, han kan også bevidne, at det kan ikke lade sig gøre at filme mig ude i offentligheden overhovedet. Dengang jeg skulle lave street fight kamp mod min tidligere roommate til 7 gamertyper, der var det sådan hele tiden, ah, vi kan godt filme nu. Nej, det kan vi ikke, fordi der kommer en, jeg kan ikke. Det er den en af de frygter, jeg har. Jeg har en lille frygt også med at filme i offentligheden. Du sidder bare og snakker om min kæreste, det er det film her. Det er, hun betyder alt for mig. Når du filmer med mig, ja. Så kan jeg godt sige dig. Den sidste ting, det er jo, at jeg er selvfølgelig også bange for, du ved, at der sker noget med min familie, selvfølgelig altså. Med mindre de har et virkelig godt testamente med mange penge på. Ej, hvordan har du det, mor? Min far har over 30 lejligheder, og de skal passe. Du kunne da tilbyde dine venner et sted at bo gratis. Ikke gratis, er jeg også. Bange for at køre galt, nu er jeg for kørekort. Min far, han... de biler, der bliver ved med at køre her på vejen, hvor de egentlig også burde køre, men det er stadig irriterende. Tænk, jeg får penge for det pis her. Hvis din mor endda sagde en der video, hun var sådan, oh my god, er det min søn? Min mor ser dem allerede, og det er ikke ret ofte, vi ses. Min far, hvorfor kigger du hele tiden? Hallo, er du ikke med her? Min far, han lader ikke til at være bange for at køre heller, fordi han har været involveret i en 720-vending. Du ved, 360, det er én gang rundt, men han har gjort det 2 gange på en motorvej. Men det var fordi, der var glat, og så er det fordi, han også kørte lidt for hurtigt. Og så har han også endt op i en rundkørsel en gang. Så kommer politimanden hen og spørger, hvad laver du her? Jamen, der var jo ikke nogen parkeringspladser for helvede. Så jeg valgte at holde her. Og du har et problem. Ej, det vildeste, jeg nok har hørt fra min far af. Hans bror, ikke, som er lige så sindssyg i hovedet, som min far er. De var ude og køre i en bil, og så var nogen, der forfulgte dem. Jeg ved ikke hvorfor, jeg ved ikke hvem. I don't wanna know, okay? Men min onkel, ikke, han havde en mursten, ikke, og de sad i en af de her biler, som ikke har noget tag. Så han rejser sig op med den her mursten og vender sig om. Og så kyler han den efter den bil, der er bagved. Så egentlig min far, ikke, selvom han er med i mange af mine videoer, så har jeg også en stor frygt til nogle af de ting, jeg nogle gange kan vende på. Du vil mindst heldig, der sker noget i din hverdag. Du vil måske gerne være involveret i en familie, der kaster mursten efter hinanden. For resten, så kører han også igennem drivhus en gang. Jeg ved godt, det kommer lige pludselig, men jeg tænkte, jeg kan lige så godt bare lige fyre det af sted, ikke? Jeg havde faktisk en gammel stunt, hvor jeg var bange for at miste så meget blod, at jeg blev svim på stedet. Jeg blev kørende, og så lige pludselig var der et eller andet... En skovsnegl. Nej. En skovsnegl. Jeg skulle være det sådan, lave sådan drift-agtigt i mine venner. Sygt til. Jeg skal fandme også lige. Jeg skal også lige, hvis jeg kan. Det lykkedes godt nok med sådan lidt, og så prøver jeg lige at lave sådan en ordentlig en. Lille ordentlig en. Mit bagdæk, den fik lige overhånden, så den kom lidt hurtigere frem i mit... shit. Så min røv røg ned først, men jeg stod lige med mit knæ på asfalt. Jeg havde shorts på. Shit. Jeg kan lige forestille mig det. Så jeg kunne se min indre knogle. Shit! Jeg har også prøvet det. Altså ikke at knoglen stak ud af min knæ, men jeg har også faldet på min cykel en gang, fordi der var glat. Min onkel, han havde engang en indkøbspose. Han var så uheldig, at den indkøbspose gik ind i fordækket, så han røg forover. Altså hans bagdæk røg op over hans hoved, så han faldt forover. Hvorfor griner jeg? Hvorfor griner vi, Jacob? Det var jeg også. Det var sådan lidt med vilje. Var det med vilje? Jeg skulle... Jeg overne dig! Kom kørende hen, og så bremse på forhjulet, og så... Åh, jeg kender den godt, ja. Så gjorde jeg det. Bare lige for høj fart.
Så jeg var sådan her, ui! Jeg lavede en forlænder. Så er vi nået til den del, hvor vi vil læse jeres værste historier op. Der er 185 kommentarer, så... Det tager bare lige alle sammen. Den allerførste er fra Fie Laversen. At drukne. You must be famous. Fie Laversen. Hvad er der godt ved, at Fie har skrevet min status? Det ved jeg ikke. Der var faktisk en gang, hvor min far han var ved at drukne mig. Du ved godt, de der baderinge, man har rundt omkring sig. Det gik ikke op for, at han holdt mig med benene op. Sådan her, så står han bare sådan her. Hey, hvordan har Christian det? Huh? Vores søn er ved at drukne. Oh shit! Den næste er fra Tobias Sten Andersen. Når min kæreste, hun står op. Den kvinde der, ikke? Og når man har en kæreste, hun skal bare op hurtigst muligt ned i køkkenet for at lave morgenmad. Altså, det er bare sådan, når man siger i søvn som mand. Get the fuck out of bed and make me food! Den næste er fra Maria Søndersted. At min bracer abonnement udløber. Du griner mere af den kommentar, du griner af mig. Ja. Camilla Brix. Den dag jeg får kørekort. Ikke fordi jeg frygter det, men folk i byen skal bare passe på. Room room, motherfucker! Den næste er Lukas Damkær. Sørens. At miste en fra min familie. Ja, selvfølgelig. Der er nogen af os, der tænker på vores familie. Det er godt at høre, Jonas. Lukas hedder du. P.S. Du er en god YouTuber. Tak. Det er jeg rigtig glad for at høre. Det er der godt mange, der siger. Hvad er du på taler? Nej, jeg har ikke på taler. Det er han. Har legit skrevet det her. Påfugle. Jamen, jeg skulle lige til at læse den. Oliver Svendsen er bange for påfugle. Nikolaj Larsen. Han er bange for døre. Det er specielt de der glasdøre, man skal være bange for. Har du aldrig har nogensinde løbet ind dem? Det gjorde jeg altid som barn. Det mest irriterende, det er, at min far, han elsker at gøre ren. Så han gjorde den der glasdør ekstra ren, så man overhovedet ikke kunne se den. Især for Alexander, at få bollerne og hælder dilleren klemt i lysene. Min far har faktisk nævnt til mig, at det er en brød. Ej, nu får jeg det der billede ud. Så blev han i hvert fald omskåret på en virkelig brutal måde. Nå. Emil Poulsen er gå arbejdsløs, eller skulle betale for en date. Shit, I'm out! Det vil sige den, jeg så. Ja, se, vi deler sammen. I like this guy. Anton Emil Skoldborg Krog. En gren, der sidder fast under fingerneglen. Det der, det ser fucking klamt ud. Prøv lige at overveje, ikke? Tag en lille pind, ikke? Og så sæt den et eller andet sted, og så hammer din tog ind i den. Så det kommer til at se sådan der ud. Jeg har set det. Du kender godt det der 50-50, ikke? Ja. Lægemager. Jeg er blevet spyttet i hovedet af en lægemager engang. Jeg var bare sådan, hey, hvordan har du det? Mathilde Linnea Abe Jensen. Karklud. Ja, jeg er fandme også bange for at gøre rent. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide et fedt stort like på videoen. Og så vil der komme flere tilbageblik-episoder i fremtiden. Behind the scenes, gå ind på J-Vlog. I må have det godt, til vi ses næste fredag alle sammen. Hej hej! Hej!